Remember my name. Remember my name. Fuck my life, I'm here, I'm a house loose.
Det er vores fucking musikvideo, okay? Så jeg håber, I kan lide nummer. Eller også kan I bare spille et godt skuespil. Det snakker også, okay? Lad mig det. Haha! Nummer, det hedder Vi ejer natten. Vi siger til den Daisy ejer i natten. Ejer i natten. Ja, vi så tyk, så vi klarer om natten. De sagde, vi sjældent blev farvet om natten. Og sjældet er sort, og man venter mig grad. Folk, der er i døden, trods til far. De kører med raket, da de spring kommer til. Jeg skal i jordens smule. Du tror, det kan ikke den til en tak fuld af sort guld. Vi så det blækker om Bladtkramer. Så er det alle sammen se, at de pegefinger strider. Er der nogen her, der føler sig som en etter, så er det alle sammen se, at de pegefinger strider.